Nå, Lindvig Larsen, I vandt 3-0, men det tog godt nok lang tid. Hvorfor var det så vanskeligt for jer? Du kan se, i hele første halvleg der har vi det meste af spillet, og vi kører egentlig bare trætte. Og det var så, jeg scorede selv det første mål, og det er ligesom der knækker vi dem, og så bliver det stille og roligt kørt over derfra. Og så, ja. Men er du enig i, at I skal forbedre jer noget, hvis I skal længere i den her turnering? For det ved jeg faktisk, I har nogle ambitioner om. Ja, jeg synes, vi skal forbedre sidst der. Vi kommer godt fra start, men vi mangler meget. Når vi kommer ned i det andre felt, så vi glemmer at afslutte, og det skal vi blive bedre til. Men ja, vi skal forbedre os rigtig meget, hvis vi kommer længere. Og som du siger, så scorer du en kasse. Det er jo ikke, det er jo ikke så ondt for en forsvarsspiller at score mål. Er det sjældent, det sker for dig? En gang imellem. Altså, jeg er jo med oppe i hjørnesparkene hver gang. Så det sker der en gang imellem, men det er ikke så tit, så det var lækkert.